Og jeg vil lige vise dig, hvordan du selv kan beregne sådan et helt almindeligt basis oppefra og ned trekantsjæl. Lige om lidt, der slår jeg dørene op for min strikkebootcamp 2020. Og i år, der handler strikkebootcampen om at strikke sjaler. Og det er jo altså et 5 ugers langt online-kursus. Og noget af det, vi skal på det her online-kursus her, det er at beregne sjalskonstruktioner. Og jeg vil lige vise dig, hvordan du selv kan beregne sådan et helt almindeligt basis oppefra og ned trekantsjæl. Lidt ligesom det, jeg har på her. Her der har jeg et lille et på, men det kunne lige så vel være et kæmpe, kæmpe stort et. Og det er faktisk slet ikke særlig svært at regne ud, hvordan du skal lave det. På bootcampen, der kommer du til at beregne mange flere forskellige konstruktioner, så du selv kan finde på dine sjaler. Hvad end det skal være et super kompliceret sjal med en masse hulmønstre, eller snoninger, eller farver, eller hvad ved jeg. Eller om det bare skal være et glatstrikket sjal. Måske retriller. Men under alle omstændigheder, så er det rigtig rart at kunne beregne, hvor stort det bliver. Så kom med nu her, så skal jeg vise dig, hvordan er du lynhurtigt får beregnet sådan en trekantsjal. Vores sjal, det var altså et helt almindeligt basissjal med en ligebindet trekant, og det er strikket oppe fra og ned. Og det har udtagninger, sådan så at der er en udtagning her, og en udtagning her, en udtagning her, og en udtagning her. Der er altså 4 udtagninger, og de er på retsiden på hver anden pind. Så når du strikker tilbage og strikker vrang eller ret, hvis det nu er retriller, så er der altså ingen udtagninger. Så hvordan skal man så regne det ud, tænker du måske? Det kommer vi til nu. Sjalet, det er strikket heropfra, måske med et sjalsopslag, eller bare med et helt almindeligt opslag, og så kommer der flere og flere masker på pinden. Og rigtig tit, så sidder vi derhjemme og gætter på, hvornår er nok mod nok. Men lige om lidt, så ved du præcis, hvornår nok er nok. Det her, det er jo en meget basisk beregning af sådan et trekantsjal. Og det første, vi skal finde ud af, det er den ønskede højde. Altså, hvor høj er der fra oppe fra starten af sjalet her og ned til spidsen? Og det måler man bare ned i sådan en lige linje. Hvor meget skal den være? Og så skal du selvfølgelig måle din strikkefasthed. Hvor mange masker og hvor mange pinde er der på 1 cm? Og hvis du tænker, at det med strikkefasthed, det er lidt svært, så vil du følge den her video her, så kommer du til noget mere om strikkefasthed. Så finder du ud af, hvor mange pinde du skal strikke. Det gør du lige netop ved at gange højden, altså det vi havde her fra spids til top. Den ganger du med din strikkefasthed. Så ved du præcis, hvor mange pinde du skal strikke. Men det er godt nok. Hvad nu, hvis man ikke gider at tælle pinden? Jamen, hvor mange masker ender du så med? Antallet af pinden gange 2 plus dine opslagsmasker. Så ved du, hvor mange masker du har. Okay, Charlotte, men hvor bredt bliver det så? Dybden, altså hvor højt det er her, den ganger du bare med 2, fordi det er jo, hvis du husker korrekt, en ligebenet trekant. Så let er det rent faktisk. Men nu vil jeg lige lave et eksempel for dig. Allerførst så vil vi gerne have dybden. Så der siger vi 50 cm. Gange 1,8. Og når vi siger gange 1,8, så var det fordi strikkefastheden, den var 18 pinde i højden. Og ved at rykke kommaet en lille tand til venstre, altså 1 decimal til venstre, så får vi, hvad strikkefastheden er på 1 cm. Og det er altså 1,8. Og det giver 90 pinde. Sådan der. Så det var altså dybden. Så skal vi have fundet ud af, hvor mange masker vi ender med på pinden. Og det gør vi jo altså ved at gange 90 med 2 plus vores opslagsmasker. Og jeg laver tit sådan en lille sjalsopslag. Og hvis du tænker, hvordan laver man et sjalsopslag, så linker jeg lige til det her. Så 90 gange 2 plus 9, og det giver altså 189 masker. Sådan der. Så mangler vi jo lige en enkel beregning. Og det er jo vores vingefang. Og det er jo altså hele det her stykke her. Og det får du ganske enkelt ved at gange dybden med 2. Så det er
50 gange 2. Og det er jo så 100 cm. Så det bliver jo altså 100 cm bredt og 50 dybt. Det var altså et helt almindeligt basis trekantsjal. Hvordan er man lige beregner den? Som sagt, så i strikkebootcampen, så kommer du til at beregne mange flere typer cirkler, firkanter, andre typer af trekanter, skæve former, halvcirkler, nymåneformer, altså den der går sådan her, og mange, mange flere. Hvis du godt kunne tænke dig at læse lidt mere om strikkebootcampen, som der er et 5-års online forløb, der begynder den 30. april, så skal du bare følge linket lige her nedenunder. 30. april, og det er muligt at købe plads frem til og med mandag den 27. Mandag den 27. april, der stopper alt salg. Rigtig god strikkelyst.